Der er mange, der begyndte at ryge hash og det, ikke? Og drikke af det. Min far tror jeg er en blandt de også i det. Selvom jeg ikke er det, altså. Der var lige nogen, der skulle sige et eller andet forkert til, så blev man. Og så blev jeg bare hisse og kastet. Alt hvad der sådan, det var nærheden af mig. De kastede jeg bare med. Før i tiden, der ville jeg gerne gå sammen med alt det der. Alle dem, ikke? Men nu er det mig, der ikke vil. Så min far, der siger, lad mig gå sammen med ham, ikke? Så kommer vi op og sker, så siger jeg, at jeg kan gå sammen med ham, altså. Jeg har også slået meget op for ham, det er sikkert derfor. Ja, hvis folk de gik og skubbe til mig, eller drænede et eller andet sjov, ikke? Og jeg vidste godt, det var sjovt, men alligevel det blev jeg helt lidt. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg har været en lille prøv. Blæksprutten, det er sådan et gadeprojekt, opsøgende gadeprojekt, hvor vi forsøger at hjælpe nogle drenge med at skabe helhed i deres tilværelse. Det er klart, at mange af dem, der kommer her, det er nogen, som har haft en eller anden kriminel løbebane, eller også stadigvæk er kriminelle. De stjæler biler eller laver hærværk, og nogle af dem har måske også været inde i direkte voldelige overfald. Men det er en del af dem, men mange af dem har jo ikke lavet sådan noget endnu, men er måske i faregruppen. Men vores holdning er jo, at lige meget om du har lavet sådan noget, eller du er på vej til at gøre det, så er det vigtigt, at vi både drager en af en konsekvens, og altså bearbejder det, de har lavet, og tager afstand fra vold og kriminalitet. Men samtidig fortæller drengene, at vi faktisk godt kan lide dem alligevel, fordi vi ved jo, at de alle sammen har et eller andet inde i sig, hvor de også er et godt menneske. Fordi det her blæksprutten, det er som jeg tror. Det er fordi den er 8 arme, hvor den kan hjælpe med. Hjælpe altså med problemer, med alt sådan nogle slags problemer med kriminalitet og det. Hærværk og alt det. Så noget det hjælper med at prøve at trøste en og snakke med en om det, og hvordan man skal opføre sig det. Har du så fået hjælp? Ja, jeg har fået meget hjælp. Hvordan? Prøv at fortælle om. Jeg har været i retten, altså de har været med op i retten og fortalt, hvordan jeg var i virkeligheden og det, ikke? Og så når dommeren hører på sådan noget, så tænker jeg sikkert, jeg må lige tage mig lidt sammen. Altså inden jeg ødelægger hans liv, kan jeg bare give ham en betingelsesdom. Så jeg får give en straf, fængselsstraf. Hvordan kan det være, at du kom i retten? Det var på grund af slåskamp. Sådan er det herude. Hvordan? Altså, det er ikke sådan, altså, bare du siger sådan til, hvis nogen der kommer og kritiserer dig, så er der ikke noget med bare at sige gengæld, altså. Nu er det overstået lidt, altså. Nu er det taget lidt mere roligt. Men før tiden var det altid noget med at gå over og knalde ham en. Altså, der var meget mere kriminalitet her. Der var hver gang, så også kom, altså, hver gang der var nogen, der kritiserede en, så var det ikke noget med at bare sige gengæld, altså. Så var det bare at gå over og lappe ham en. Så til de fik respekt over for en. Sådan tænker jeg altså. Så kom politiet, og så tog jeg over til min sagsbehandler, og derefter i retten.
Jeg fik en betingelsesdom. 1 år. Det vil sige, at hvis ikke du laver noget nyt inden for det næste år? Jeg har allerede lavet noget nyt. Hvad er det? Ej, det er lige mig. Fortæl. Nej, det kan jeg ikke fortælle. Det kan jeg ikke lige fortælle. Goddag, det er politiet. Tror du, du kommer i fængsel? Nej, jeg snakkede på politiet. Han sagde, at jeg ikke kunne komme i fængsel, men en betingelsesdom bliver længere. Jeg tror lige, du sagde til mig, at du var holdt op med sådan noget. Det var jeg også, men altså... Det er jo ikke altså... Hvordan kan jeg klare det? Altså, der kan jo ske nogle små ting, altså... Som bliver store ting. Og så, når man tænker på det, ikke? Kan man gå over og lave noget dumt. Min mor var meget glad for at flytte ud. Men også fordi min mormor, hun bor lige i Brøndby Strand, ikke? Så havde min mor altid nogen at snakke med, ikke? Så derfor hun, når vi boede i Sydhavn, så skulle hun tage til Brøndby. Og min mor kommer fra Chile, ikke? Og min far, han kom fra Danmark, ikke? Jeg tror, min mor var 15 eller 16, da hun kom til Danmark. De flygtede, siger du? Ja, de flygtede fra Chile på grund. Det er jeg ved ikke helt hvorfor, vel, men min mor siger noget. Det var min morfar der. Han var med i et eller andet. Jeg ved ikke, hvad du kaldte det der... Kalder man det nogen? Der kæmper imod. Var han politisk aktiv? Ja, sådan noget lignende. Og min mormor og morfar, de er skilt, eller hvad du kalder det, ikke? Så det kom min mormor og min mormors 2 børn, ikke? Min mors 2 brødre. Det er kun de, der er sammen. Hvad med din morfar? Hvor er han så blevet af? Det ved jeg ikke. Hørte næsten aldrig noget fra ham. Hvad med din far? Min far er død. Han døde, da jeg var 2 år eller sådan. 2,5 år. Af hvad? Han begik selvmord. Det vil sige, du har aldrig rigtig kendt ham, eller kan huske ham? Nej, jeg har aldrig kendt ham, og jeg kan heller ikke huske ham. Det er mange år siden. Ved du hvorfor? Egentlig ikke. Det er ikke noget, du snakker med din mor om en gang imellem? Jeg føler sådan set, at jeg er næsten ligeglad, ikke? Fordi jeg kendte ham jo ikke. Jeg ved ikke, hvem han var, eller noget som helst. Jeg er sådan set ligeglad. Eller ligeglad vel, men... Jeg synes ikke, det kommer meget ved, hvordan han døde. Det er næsten lige meget, han er bare død. Vi vidste ikke rigtig, hvad det var dengang. Jeg har aldrig hørt om det, jeg troede, det var næsten lige blevet bygget der, eller det var lige kommet frem, og det var det der blæksprutten der. Så havde de en båndoptager dernede, der var meget pænt, synes jeg. Så en eller anden aften, så havde jeg ikke noget at lave.
dagen efter, eller 2 dage efter, så stod Biver hjemme i min dør, der er en eller anden farlig politimand. Så åbnede døren, så sagde han, at han ville have sin båndoptager tilbage der. Så stod jeg og kiggede underligt på ham og tænkte, hvad fanden, der var ikke nogen, der så mig, vel? Så blev jeg lidt halvbange. Nogle dage efter igen, så kom Tommy og spurgte, om jeg ikke ville med dem i svømmehallen. Sammen, det kunne jeg da godt, og sådan noget. Så tog jeg med dem i svømmehallen. Sammen med mine venner, jeg gik sammen på det tidspunkt, en der skiber. Så tog vi i svømmehallen og sådan noget. Så begyndte jeg bare at komme meget hernede og sådan noget. Og så begyndte de små problemer at komme igen med skolen og det, ikke? Jeg er helt sikker på, at det her i virkeligheden er et politisk problem, fordi at befolkningssammensætningen er i virkeligheden atypisk. Hvis vi sammenligner befolkningen i Avedøre Stationsby med Hvidovre, der er rent faktisk lavet statistik over det. Og den statistik fortæller i meget groteske vendinger, vil jeg sige, at befolkningssammensætningen i Avedøre er helt skæv. De socialt mest belastede befolkningsgrupper i samfundet findes i en koncentration herude, som er næsten 10 gange så stor som i resten af Hvidovre. Og det er jo helt uhørt. Og hvis man så samtidig forventer, at Avedøre som samfund skal kunne fungere som en normal del af det danske samfund, så tager man jo også fejl. Årsagen til, at de opfører sig så destruktivt, det er jo tit, at de har ikke noget at tæve. De føler jo ikke, at de kan noget, de føler ikke, at de har noget, og de har ikke nogen fremtid. Og derfor så er alt lige meget, alt får fingeren. Og der bliver voksne så stødt på manchetterne og synes, at jamen, hvorfor opfører de sig sådan? Fordi de har jo alle muligheder, og de har det i hvert fald meget bedre, end da jeg var barn. Fordi de kan jo det hele, og der er klubber, og der er aktiviteter og alt muligt. Men børnenes egen følelse indeni, den er jo helt anderledes, fordi det er nogle andre ting, der gælder. Det er deres selvværdsfølelse, det er deres tro og deres livsglæde. Og der skal vi så prøve som voksne at give dem nogle oplevelser og et samvær, og også lære dem et gruppefællesskab og måske en eller anden form for selvorganisering, som gør, at de lige pludselig får noget at miste, fordi så vil de godt faktisk slås for deres liv og deres egen fremtid. Ja, Henrik, nu skal ud og fiske med flue. Ja. Troels. Så er du lige start. Og ved hvad, jeg kommer over til jer over i Søndag. Ja. Ligger den lagt væk? Ja. Hej med jer. Nå, hvordan går det med jer? Godt. Det var godt. Der er blevet ringet ind om en seng, I skal hente. Jeg har adressen til jer her. Ja. Vi kalder det egentlig et lommepengejob. Det var noget, vi blev enige om sidste år, Blæksprutten og jeg, at det var en god idé at prøve at få noget i gang omkring drengene, så de fik mulighed for at tjene nogle penge. Det er meget, meget svært at få et lommepengejob herude. Der er faktisk ikke ret mange. Vi laver arbejdssedler med tidspunkter, hvor de kommer og går, og de får 30 kroner i timen. Så det bliver ført fuldstændig som om de er ude på arbejdsmarkedet. Og en enkelt af dem er også blevet fyret, fordi han ikke passede jobbet. Noget af det, de laver, det er, jeg har et projekt, hvor jeg indsamler brugte møbler. Det har jeg gjort i de 10 år, jeg var herude. Altså skriver simpelthen i beboerbladet, at hvis folk har nogle møbler, de gerne vil af med, om de så vil henvende sig til mig, og så sender jeg drengene over og hente dem, og så kommer de over i nogle kælderrum, jeg har, og derefter så bliver de udleveret igen til de mennesker, der har behov for det. Mange af de drenge, vi snakker om her, kommer fra hjem, hvor der ikke er ret mange penge. Og der er ikke en mulighed for at give de store lommepenge. Og der er utrolig mange fristelser. Der er så meget, børn og unge skal have i dag.
Og en af måderne at få det på, hvis man ikke har penge, det er selvfølgelig at rapse. Og det er selvfølgelig noget af det, vi regner med, vi kan undgå ved, at de tjener de penge. Til alle de underste lejligheder og rækkehusene er der jo nogle småhaver, og ældre mennesker eller handicappede mennesker kan have svært ved at klare det. Og der bliver drengene også udlånt til at gøre sådan en have i stand. Og der ved jeg, at vi har mange positive tilkendegivelser fra beboerne, de er glade for drengene. Nå, Mogens. Ja. Jeg er færdig på dag. Og jeg har sat redskaber på plads og bare det ind, og kommer igen på onsdag. Det bliver det. Okay. Fortsæt en god dag. Hej. For 9-10 år siden, der så jeg over på materialegården, at der blev kørt en stor lastbil væk med cykler. Det er karampa, så løsner det, så er så ikke til at have fat på. Og til sidst fik vi en tilladelse, og det var den første her i landet, på at få lov at genbruge de cykler, som politiet havde kasseret. På den måde, at en efterlønsmodtager og en pensionist er blevet ansat til 2 gange om ugen at gøre cyklerne i stand sammen med nogle af drengene. Og de er blevet malet i nogle meget klare farver og meget anderledes farver, som man tydeligt kan se, at det er Avedøre-cyklen. Og så bliver den sat ulåst ud på området og bliver til fri afbenyttelse. Dels regner vi med at mindske antallet af cykeltyverier, dels er genbrugstanken jo så højt i sædet, og så det pædagogiske i, at drengene får lov til at være med til at lave det. Der kommer så nye stempelnumre i, og drengene kan se på det nummer, at det er en af deres cykler, de har været med til at lave, og så kan de holde øje med den ude på området. Altså i politiet er vi utrolig interesseret i at lave et godt samarbejde i SSP, altså kriminalt forebyggende arbejde. Og vi ser det som en god udfordring for drengene at komme ud i naturen og opleve nogle barske ture og nogle barske oplevelser, fordi det er befordrende for deres selvtillid. Jeg tror, det er vigtigt for dem at få en sejr en gang imellem, og jeg tror, det er vigtigt for dem, at man i klubregi, skoleregi og også med hensyn til politiet giver dem et førstehåndskendskab til politibetjente, som måske arbejder på andre fronter og på andre niveauer, end lige præcis kommer og godt dem i hovedet, når de har gjort noget forkert. Den bremsen der tager nok. Den bremsen. Det kan du mærke allerede nu, men den bremser ikke så meget, som den plejer. Det holder godt ved. Vi har fat i det, og der er ikke noget at rende ud for. Det var jo den situation, at der var børn på skolen, som lige pludselig på grund af forskellige omstændigheder ikke var i stand til at gennemføre en almindelig skoledag, og resten af deres liv sejlede også. Så der var heldigvis nogle mennesker, som fik den gode idé at starte en blæksprutte, som simpelthen samlede dem op.
Fordi hun er en pige. Så ved vi om hende på resten af det. Hun er meget. Hun har gang i den, det. Der er gang i den her, og med hvad specielt? Er det den på skolen, der er gang i den, eller hvad? Ja, det er næsten. På nær, når hun er sammen med Willy. Og nu bagefter kan vi så se, nu har vi en dreng, som er kommet tilbage i klassen og kommer og passer sin normale skoledag. Blæksprutten kan ikke lave mirakler, men de kan redde en sjæl, som er i nød. Og få tilpasset barnet til skolen, og skolen til barnet. Jeg var altid venner med min klasselærer på det tidspunkt, ikke? Hun var altid bare skæmt med. Hun skældte mig hele tiden, og jeg synes, jeg følte det hele gik ud over mig. Selvom det var mig, der lavede det hele, så følte jeg alligevel, at det gik ud over mig. Og hvis der var sket et eller andet nogle steder på skolen, eller sådan noget, så var det straks mig, de kom ind til. Er stadig sådan? Nej, overhovedet ikke. Jeg har forandret mig meget. Hvordan? Nej, nu kan jeg i hvert fald styre mit temperament. Når det efter jeg er kommet ud af Blæksprutten, tror jeg. Ja, min dag, så spiser vi frokost, og derefter kommer vi op og skændes til, hvem der skal vaske op af det. Så skændes I? Ja, fordi vi gider ikke at vaske op. Skal jeg sige dig noget, Martin Amby? Det er jo sådan, at forældre har vi også lidt. Jeg var nede og snakke med det i går. Og ikke er her, så er det bekymret. Det er ligesom, man kan jo ligesom sige, altså, hvis en dag, altså, du bliver gift, ikke? Og der aldrig bliver noget skænderi. Hvad der så vil være på sammen, der skal jo være lidt skænderier. Hvis du ringer og siger, at jeg skal lige noget, jeg er her om en time, så er der ingen problemer. Men hvis ikke vi ved noget, så Pia har været rundt og køre efter en time nu, ikke? Er du hjemme hos dig selv? Jeg nåede at Han var over først. Hvad? Kan du forstå? Du kan godt forstå, at du skal ringe. Ja. Og det gør du for efterfølgende. Vi er ikke ligeglade med dig, vel? Så vil jeg også gerne mærke, at du heller ikke er ligeglad med os. Nu vil vi snakke mere om det, vel? Der er nogen, at de bliver smidt ud deres mor hjemmefra, og så kommer de, hvis der er åbner hernede om dagen, så kommer de hernede, ellers tager man hjem og snakker med nogle af de der medarbejdere, der bor sådan lige i nærheden, ikke? Så man ned og snakker med dem, og så finder de altid på en eller anden måde. Så kommer man hjem igen og sådan noget. Blæksprutten, det er lige før man betragter den som ens far. Hernede, ikke? Af forældre, ikke? Ja, men det må vi så hellere til at finde ud af, ja. Har I læst videoavis fra i går af? Nej. Jo, jeg har læst det. Har I læst den? Der er nogle unge indvandrere, der har skrevet et læserbrev. Om hvad? Omkring det der problem med, at de farvede ikke må komme til diskoteksfesten oppe på Risbjerggård. Nej, det har jeg ikke. Og nu Jannik, han kan godt komme derop, men jeg kender der nogle danske drenge, som ikke kan lide at gå til fester, fordi de faktisk også, om ikke bange, så er det i hvert fald sådan, de synes, det er ubehageligt, eller tit er ballade. Og sådan har I det jo også. I bryder jo heller ikke om, at der bliver slåskamp eller ballade, når der er fest. Så er der også nogen, der gør det, prøver at lave ballade, så hvis de godt kan lide en pige, hende der pigen skal se, at de er stærke. Der er også mange, der spiller meget smart, altså det er også derfor, de gør det. Men kan piger godt lide gutter, der Nej, er det stærke? kan de ikke. Derfor de er lidt, Det tror jeg sgu de er lidt bagud med deres stjerner. Ja. Kan vi så er det måske pigerne, der skal gøre noget ved det jo? Hvad kan de gøre? Ja, hvis pigerne sagde, at de kan bedst lide drenge, der ikke slås. Tror I så, at de ville holde op med at slås, de her gutter? Nej. Så nemt er det ikke. Nej, så nemt er det ikke. Men det første spændt skal de skrive for, at der er med det samme. Og sig, der kommer også nogen derop, der kun kommer op for at lave ballade, ikke?
Ja. Ude i var også danskere. Kommer op ikke fra også kun for at slås. Der har altid været et eller andet i vejen. Hvis vi lige skulle snakke færdigt om det der med hensyn til balladen, altså fordi jeg tror, vi er nødt til at gøre noget ved det. Skulle vi prøve at tage det op i skolen? Og gå ind i klasserne og snakke med jeres klassekammerater, eller skal vi prøve at samle dem, som kommer op på Risbjerggård? Hvordan starter vi? Hvis vi bliver nødt til at gøre noget ved det, fordi ellers så enten, altså I får ikke lov at komme derop, og det ender garanteret med ballade op på Risbjerggård. Ja, det gør det. Så og skrive på den måde, så dem der plejer at komme derop, de kan tale sammen med pædagoger. Ikke? Altså, det er simpelthen bælgskolen, ikke? Ja. Og gå op og snakke med dem. Skal vi aftale det? Så ses vi på mandag kl. 4 nede i Blækskolen. Hey. Okay, ha' det godt. Vi ses. Ja, vi ses. Hvad er det plads? Yes. Hey man, hvornår kommer de piger, man? Kom og løb lidt, man. Så, man. Hvad er klokken? Hvad er klokken, man? Jeg får det også, man hjerten bare jav. Nej, I skal træne i dag, man. At det handler jo om mange børn og unge i dag, som føler, at de ikke rigtig har nogen plads. De føler sig ikke hjemme i den her verden, eller det lokalsamfund, de nu lever i. Og der kan vi ikke se, at det hjælper noget at være konsekvent og give dem karantæner eller afvisninger, fordi dem har de fået så mange af i forvejen. Så der er vores tricks, det er faktisk at manipulere lidt med det og give dem noget at miste. Altså give dem en særomsorg. Gå ind på dem og sige, altså det ballade du har lavet, og det der med at stjæle cykler eller slå folk ned, det accepterer vi ikke. Det synes vi er groft, fordi det er der jo faktisk nogle andre mennesker, der bliver kede af. Men vi kan egentlig meget godt lide dig. Mine øjne lyser som stjerner i min mørke verden. Dit smil giver mig liv i min fortabte sjæl. Du er den eneste, mit hjerte banker for. Føl min kærlighed og kom til mig, hvis du ved, hvad kærlighed er. Du er smuk med din skønhed, men var ikke for evigt. Mulle. Indtil nu snakker vi om tyrkisk fri. Tænker jeg på en tyrkisk fri, altså. Hvorfor? Sådan tænker jeg bare, altså. Hvis nu jeg bliver gift med en dansk, ikke? Altså, jeg har lagt mærke til danskere, altså de bliver skilt bare på grund af, at de kan lide hinanden, efter de har været gift i 2 år, 3 år, 4-5 år, ikke? Så bliver de bare skilt, fordi de kan lide hinanden. Så kan jeg ikke lide. Altså man skal finde den perfekte, og så leve med en til døden. Det skal være en kone, der kan lave mad, en der kan skifte blæ, altså på barnet, ikke? Og en der kan have kærlighed i hjertet, og alt det skal hun have. Før hun får mig, eller jeg får hende. Så tror du ikke på, at der er nogle danske piger, der kan give dig? Nej, tror jeg ikke. Okay, måske er der, men så kender jeg dem bare ikke. Kan du ikke spise mere? Jo. Så din lillebror kan godt spise. Det kan jeg sige. Hvis de nu
man kan sige det på den måde, så man bliver lidt voksen, lidt mere klog, ikke? Nu er der ikke så meget fis og ballade, nu tænker man mere på sådan halvt om halvt, hvad der skal ske inde i skolen. Man er klog nok. Nogle små ting, eller små ting, sådan nogle ting, man går og tænker på, ikke? Det er jo lige meget, om man er Poul Schlüter eller Richard Møller, eller man er chef for Hafnia. Så kvejer man sig ind imellem. Og nogle af de der dummer, der man laver, de er meget dyre, og det tager lang tid at betale tilbage. Det må vi så lære drengene. Det vigtigste er, at vi hjælper dem til at bevare håbet og tro på, at der er en fremtid. Du kan godt lide at ryge. Du drikker også en gang imellem, ikke? Så tænker du, hvad fanden skal jeg holde op med, ikke? Og den, der er værst, hvad fanden er værst? Det er sikkert at drikke, fordi det koster mere. Hvis du drikker, ikke? Og så koster en øl sikkert 8 kroner, ikke? Det skal du også tænke på. Så tænker du, jeg holder op med at drikke og bliver ved med at ryge. Og så tænker jeg holder op med ballade og bliver en ægte muslim. Noget lignende. Jeg prøver.